så er det ved at være 3 uger til bukkejagten. Som vi kunne se, da jeg kørte herudad, kan man se, at rapsmarkerne de begynder så småt at blomstre nogle steder. Nu har det været rigtig varmt her i en periode. Så, og vi ved jo alle sammen godt, når bukkejagten går ind 16. maj, så står rapsmarkerne altid fuldstændig gule og nyudsprungne. Jeg har fået sådan en anden kikkert på her fra Sightmark. Deres nye linje her, der hedder Presidio 2-12 gange forstørrelse gange 50 HDR. Nu har jeg det sidste år har jeg brugt den her Sightmark Citadel. Den er 1-10 gange forstørrelse, som vi kan se. En meget lille og let og kompakt kikkert. Og 1-10 gange, der er med rødpunktsigte. Der er en rød prik i midten her og et almindeligt trådkors, så hvis ikke man gider tænde lyset i den. Men en ganske standard, altså den kommer med de her flip-up cover her. Det gør den nye i øvrigt også. Jeg har samarbejdet med dem i noget tid her og testet en del af deres kikkerter. Det er ikke et mærke, der er særlig kendt her i Europa, i Norden. De bliver designet i Texas, og det i USA er det et forholdsvis populært mærke. Jeg har lige haft den på, kigget lidt igennem den, været på i Vingsted skydebane den anden dag og fået den skudt ind. Super fantastisk. Fordelen ved den her i forhold til den anden, selvom den her kun kan gå ned til 2 gange forstørrelse, så kan den stadigvæk bruges til drivjagt, og du kan gå op til 12 gange forstørrelse, og jeg vil sige, uanset hvilken forstørrelse, så er det bare fuldstændig knivskarp. Den her, der er parallaxejustering på siden. Der er også der er kommet noget nyt, fordi der er også en rød prik, man kan tænde i den, belyst prik. Den er meget mindre, end den er i den anden. Så her, der kan du virkelig, altså når du har op på 12 gange forstørrelse, du har virkelig et fint trådkors og en fin lille rød prik. Den anden, 1-10, den er nok mere en drivjagtskikker til hurtige skud på tæt hold og sådan noget, når du har den nede på 1 der. 1 eller 2 i forstørrelse. Den her, den duer også til noget mere præcisionsskydning på længere afstande, på grund af det fine trådkors. Den kommer med sådan en throw lever, nu skal jeg passe på ikke at smide den væk her. Den kan man sagtens undvære, den kører faktisk rimelig let. Meget lettere end den tidligere Citadel-serie. Der er nogle forbedringer på den her. Den her, den kan man vælge at skrue i, ellers er der en lille skrue, man kan sætte i for at blokere hullet, så det ikke kommer skidt i. Pæn og stilfuld kikkert. Den her, der er der så aluminiumskapper over, men det er, du justerer. Du skal ikke bruge værktøj for at justere den her. Nu, som sagt, nu har jeg skudt den ind i vingsted. I dag vil jeg lige tage nogle skud på en bukkeskive og en metalskive. Et stålmål. Der skyder jeg så med træningsammunition, og den sidder lige et par centimeter under, hvad min jagtammunition gør. Så det kan godt være, at de vil undre jer over, at skuden sidder lavere. Så får jeg lige sætte en lyddæmper på. Og den her skal jeg lige huske at putte i lommen, så den ikke bliver væk. Riflen. Den har jeg haft i lidt over 2 år nu. Det er en Anschütz 1782. Den her, den repeterer super hurtigt. Der er 6 låseknaster. Den kører så dejligt, og et dejligt stort håndtag. Og jeg skal repetere her, det er simpelthen lynhurtigt. Altså, jeg elsker den her rifle. Jeg synes, det er lækkert med træet. Den er skinnerne herop, de er integreret i, det vil sige, de er fræst ud i det samme, så der er ikke noget her, der kan gå løs. Den er selvfølgelig super præcis, og aftrækkeren den er justerbar. Jeg har stillet min ned på næsten, ikke på det allerletteste. Jeg mener, hvis jeg husker rigtigt, så går den fra 400 gram til 1600 gram eller 1200 gram eller sådan noget. Og jeg har nok min ned omkring 500 gram. Jeg har jo 5-skuds magasin. 60-skuds magasin her. Vi ser. Man kan faktisk
kan ikke få det op her, men sådan sidder den der. Og den ryger absolut ingen steder, fordi som I kan prøve at se, man skal have den trykket ret langt ud, før den ryger. Men det er nemt. Når du har sat magasinet i, der er ingen fare for, at du taber det, fordi det kræver altså, at den her den bliver sådan vippet ret meget ud, før du kan løsne magasinet. Så, men nu vil jeg gå op og skyde nogle skud på en bukkestiv og noget, og lige være sikker på, at det virker. Nu må vi hen og se, om den er død. Nu tog jeg bare tre hurtige skud. Og træningsammunition her. Nu har jeg sigtet lige midt på dyret, hvor jeg normalt ville. Og den her træningsammunition, den rammer lige cirka 2 cm lavere end min jagtammunition. Da jeg skød efter metalpladen, der holdt jeg i toppen af metalpladen for at være sikker på at ramme den. Nu har jeg bare holdt instinktivt der, hvor jeg vil skyde, når jeg er på jagt. Så jeg forventer, at de sidder en lille smule lavere. Og forhåbentlig sidder de nogenlunde samlet. De sidder samlet lige der. Lige oven i hinanden. Og det er stående skydning fra 100 meter med viberflexen. Det er sgu fint, det der. Det man skal tænke på, når man skyder på sådan en bukkeskive der, det er, at man har ikke et fast punkt at sigte på, ligesom man har på en skydeskive. Her der skal man ligesom op, finde forbenene på dyret og midten af kroppen nogenlunde. Og som I godt kan se, så ja, den her træningsammunition, den sidder altså lige lidt lavere. Altså, at de sidder så tæt samlet, det viser mig, at grejet virker i hvert fald. Og ja, min skydning virker jo også. Jeg kan bedst lide at træne min rifleskydning. Ikke nødvendigvis til løbende vildt, men at jeg ikke står og sigter og sigter og sigter. Fordi på sådan et dyr her, du skal bare finde det rigtige sted op ved forbenene og midten af kroppen, bum, og så skal skuddet bare gå. Jeg lader faktisk bare trådkorset kører stille og roligt op igennem dyret, bum, og så trykker jeg, når den er der. Så, fordi det der med at stå sigt og sigt og sigt, lige så begynder det hele at ryste. Nu ved jeg i hvert fald, at riflen og grejet og afstandsmåler, alle de ting virker, så er jeg klar til at komme på bukkejagt.